Hej alle sammen. I dag har jeg min veninde. Hej. Og hun er næsten på håndvægt, så nu hedder Mira. Jeg vil lige sige noget. Vi har faktisk været i normal og brugt 400 kroner i dag. 500 kroner. Jeg kan lige vise jer, hvad hun har købt. Hun har købt den. Alt det der. Jeg vil ikke lide den. Jeg har købt det her. Vælg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Og guys, jeg har købt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja. Okay. Det elsker min veninde. Prøv at kigge. Og det lugter. Men vi har tænkt os at lave makeup, og så må I se det. Stop. Vi har tænkt os at lave makeup, og så må I se det. Og vi skal lave lidt makeup, tænkte vi, fordi vi har brugt rigtig mange penge. Så er det meningen. Vi starter med lidt concealer. Hvad er det? Det er noget, du putter på dine læber. Vi starter med concealer. I må gerne se det, hvis jeg putter det på. Og vi laver en til video med makeup, hvis vi ikke når at lave den her færdig. Eller så bliver det nummer 2. Ja. Nej, det bliver nummer 3. Og skal du også have lavet makeup? Ja. Imens jeg tager også vise en video. Og det er lidt svært at lave makeup op i en salon, men vi har købt ind til det, så. Og vi har købt en ny beauty blender. Fordi faktisk så skal jeg. Men der er nogle af tingene, jeg ikke skal åbne, fordi det er helt nyt. Men jeg åbner kun noget af det. Jeg har lige åbnet den her beauty blender. Ej, hvor den mørk. Ej. Det er lige meget. Ej. Prøv at finde. Så kom. Ej, prøv at kigge, når du blender den. Prøv at blande den. Er den ikke brun?